Hej, jeg hedder Lisbeth Hedersdal, og jeg arbejder i Sprog i Fokus. I dag vil jeg gerne fortælle jer om en strategi, jeg bruger rigtig meget, når jeg arbejder som dansk- og andetsprogsvejleder på en skole i Høje Taastrup, der hedder Ole Rømer Skolen. Jeg samarbejder med lærerne, fordi jeg går ud og arbejder med co-teaching. En af de metoder, jeg bruger, handler om farvekodning, og det handler om at lære eleverne, hvordan de kan pakke sproget ud, når de møder fagbegreber og ord i tekster, som kan være svære at forstå. Før jeg viser jer, hvordan jeg arbejder med farvekodning i mit arbejde, er det vigtigt, at børnene eller eleverne får det her strategikort. De skal forstå, hvad de skal gøre, når de får et rødt ord, et lyserødt ord, gult ord, grønt ord eller blåt ord. Men jeg vil vise jer nogle eksempler. I skal bare sørge for, at de har fået det her kort, før I går i gang. Her ses en tekst, en naturfagstekst, der handler om sund kost og næringsstoffer. Teksten har jeg farvekodet på baggrund af det strategikort, I så før. Den her tekst ser meget voldsomt farvet ud, og selvfølgelig giver jeg ikke eleverne en tekst med alle farver i på samme tid. Det kan være, at vi har særskilt fokus på farveordene den ene dag, for efter næste gang at have fokus på de førfaglige begreber. Det kan også være, at de har prøvet det så mange gange, at de godt kan håndtere alle farverne. Det vigtigste er, at de ved, hvad de skal gøre, når de møder et rødt ord eller et lilla ord. De lilla ord er de førfaglige begreber, og det er altid dem, der er lidt sjove at prøve at forstå, hvad de betyder i den her kontekst, kontra hvad de kunne betyde i en anden kontekst. Så er der de røde ord, der er farveordene. Det er altså de ord, jeg forventer som lærer, at de har forstået, når vi er færdige med at arbejde med det her emne, eller de er færdige med at læse den her tekst. Så er der ord, vi skal pakke ud, og ord, vi skal prøve at finde ud af, hvad det betyder, når de er sammensatte og præciserer sproget. Og igen, de verberne i passiv, er det meget vigtigt, at vi finder ud af, hvad det er, der sker, når der står, at stofferne omsættes i kroppen. Hvem er det, der gør hvad med hvad? Så det var et eksempel på, hvordan jeg arbejder med farvekodning. Et andet eksempel, jeg har med til jer, det er præcis det samme. Det er de samme farver, men her er teksten sat ind i et kolonnenotat. I midten er det meningen, at eleverne selv skal finde farveordene, eller finde de røde ord, og så skal de skrive dem en gang til. Og der skal de så placere dem rigtigt ind under de samme kategorier. Og så er det meningen, at de skal bruge strategierne og skrive henne i højre kolonne, hvad betyder ordene, hvordan pakker jeg dem ud, hvor kommer det fra, og hvordan kan jeg så forstå teksten. Det her det er fra historie i 7. klasse, og som I kan se, er der også rigtig mange førfaglige begreber, sammensatte ord og nominaliseringer. Der er kun et enkelt verbum i passiv. Så når man arbejder med farvekodning på denne her måde, kan man også tydeliggøre over for eleverne, hvad det er for brug af sprog, de selv skal bruge, hvis de skal skrive en sådan type tekst. Det tredje eksempel på farvekodning stammer fra en fysiktekst i 9. klasse. Og her har jeg taget et PowerPoint-dokument, hvor jeg lagde teksterne ind, og hvor jeg kunne sidde og kigge på det sammen med elever i små grupper, da vi arbejdede med stationsundervisning i fysik. Her har jeg så farvecirklet, i stedet for at farvelægge ordene, men det er præcis samme farver, og eleverne har fået det samme strategikort. Så det er blot endnu et eksempel på, hvordan man hurtigt kan præcisere og definere, hvad det er for nogle ord, og bede eleverne om at bruge de strategier, de har lært. Det her skema får eleverne helt blankt. Det vil sige, at eleverne skal selv udvælge ord fra teksten, de læser, og så skal de selv placere dem i højre kolonne. Det vil sige, at de skal selv kunne identificere farveordene, de førfaglige ord, nominaliseringerne, de sammensatte ord og passiv form af verber. Og det her det er et eleveksempel, hvor de har læst en tekst i naturfag, det var udskolingen, så det er selvfølgelig en lidt sværere tekst, og her har de selv prøvet at sætte de ord ind i de kategorier, som de føler er de korrekte. Og i bund og grund er det ikke noget, vi behøver at diskutere med dem, om det er korrekt, men de skal kunne bruge og anvende strategierne til, at de kan forstå teksten og hvad den handler om. Og det er det, der er pointen med det her farvekodning. Tak fordi du lyttede med. Jeg håber, du blev inspireret til selv at farvekode nogle tekster derude. Og til sidst vil jeg bare ønske dig rigtig glædelig jul.